Her holder The Beast. Og vi skal udenfor nu. Og lige få at vide efter introen, som kommer lige her. Vi så hjem til Lukas, tror jeg nok. Var det ikke det, vi skulle? Skal I lige se nogle Lukas skills her? Kom så over med dig. Jo, lav en jumper. Ej, kom nu bare. Nå, fair godt. Lad stay. Ej, hvor er det kedeligt. Jeg vil lige se, om vi har noget med krallers. Der er et bench. Oh my god. Helt sikkert. Oh shit. Sådan. Hvad sagde du? Oh my god. Oh shit. Og min mor. Og Emil han cykler på sin oldemors cykel. Med Det er fandme en vild oldemor, han har. Og nu smadrer han. Prøv lige at gøre det igen. Han er god. Og Lukas. Skulle vi i brusen eller hvad? Og som I nok kan se, så går vi helt amok med film i dag. Og der bliver bare spyttet noget materiale ud. Vi ses senere. Box. Og der kommer nogle smadrede biler. Han holder lige fast her, fordi han er doven. Forever alone, little pig. Little pig. Little pig. Little pig. Vi har fået et spørgsmål fra en anonym YouTuber, der spørger: laver I YouTube-videoer? Og nej, det gør vi ikke. Gør I? Nej. Jeg håber, der svarer på dit spørgsmål. Så er han kold, mand. Der har vi så troet, det var du. Han troede, du var en blomst. Jeg troede, du. Jeg var Har vi set, der går nu her? Shit. Sådan der. Som I kan se her, så står der: Lukas skal i snor, og affald skal fjernes. Det vil sige, Emil han skal fjernes. Fordi affald, det skal fjernes. Hvad så, Emil? Hvad laver du? ingen serie. Hey. Og tjek det, der er skilt. 100% jeg kører ind her. Shit. Sådan, mand. Stukkerbrugsen. Brosen til. Læs, før du handler. Samvirke. Nej, men det der på Froggy man. Der er en bænk. Hej, baby. Slik. Kom, sæt der. Det er også. Og jeg også. Lækker. Nu kan spise yoghurt. Skal det være sådan en? Ja, først. Ja, for. Kan du sige, at vi kommer tilbage om lidt? Kan vi spare en net? Ja, det er to. Og det er kasse 2. Skjul kamera. Ja, det skal jeg. Det skal jeg. Hej. Ja. Ja. Det var så den her. Vel op, eller cykelturen, eller handleturen. Whatever. Kald den, hvad I vil. Moin. Kan I sige farvel, eller moin? Hej. Nej. Farvel.